Emma prøver at hapse et stykke kød, så lillebror kan se det. Først spis først. Det du har i munden. Haps. Haps, Emma. Haps. Hvad siger du, Beth? Er det sjovt, når Storsen spiser? Er det sjovt, når Storsen spiser? Hvad skat? Emma, husk at tygge dem ordentligt. Emma, husk at tygge dem ordentligt. Tyk på kød, ikke skat? Nu slutter det, mand. Olivia. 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 Må jeg ikke synge så højt, at lillebror sover? Synes du, lillebror han sover? Ja. Ligner det, han sover, skat? Hvad? Ligner det, han sover? Nej, han sover ikke, eller? Ja, det gør han. Gør han? Hvem sidder så der ved siden af? Det gør Emma. Hvem er det, der sidder der? Ja, lillebror. Han sover da ikke? Han sover. Nej, lillebror. Emma sover. Emma kække. Det var noget. Hvad? Det var Emma sjov. Hvad? Emma kække. Prøv lige at spørge om det igen, Emma. Hvad sagde du? Jamen, hvad skal du først sige? Tak for mad. Tak for mad. Må jeg rejse mig? Ja, det må du gerne. Skal du have fat i tasken? Hvad har du nede i tasken, Emma? Far, ikke kig. Er det hemmeligt? Hvad? Emma? Må lillebror se, hvad der er nede i? Eller med mor? Emma? Er det kun lillebror og Emma, der må kigge? Emma, skal vi ikke lige kigge på den der sut der? Må far få sutten? Eller skal du ind og sove? Har I allerede hemmelighed på mor og far? Må jeg få den der sut, skat? Hvad? Tak. Må jeg få sus? Nej, Du skal ikke ind og sove, skat. ikke før du skal sove, du. Så, Nordbassen. Noah. Kan du ikke finde storsøster? Hun er lige bagved dig. Hun er lige bagved dig. Giv du. Ej, to dejlige unger. Øj, og kigger der. Hvor er den? Hvor er den, Basse? Hvor går frem, Emma? Nå.